Jeg skal spise et eller andet. Ligger kloget på det der flight radar 2-3 timer. Bare ligger kloget på Airbus 320 fly. Og jeg kigget på de der Airbus 321. Hvor de flyver rundt over hele jorden, de flyver op til 5.500 km. De bruger også til at flyve over landet. Fra Portugal til New York. De bruger i hvert fald, og de hedder TAP Portugal, det er portugisisk. De flyver fra Lisbon til New York. Og Porto. Porto er en by oppe i nordlige Portugal, flyver Porto til New York og Porto Boston og Porto Canada, Toronto og sådan noget. Det må sige, at min morgenmad er godt lige yoghurt. 1,4 fedt, så er faktisk ikke så meget fedt i. Så skal jeg købe noget mysli. Jeg skal prøve på yoghurt nu. Så til med visen, at der kommer sådan en masse ultra billige restauranter. Man kan få sup til 19 kroner. Græskarsup. Så er det usærligt, at jeg skal købe sådan en stykke med medisterpølse. Det koster 5 kroner sådan et stykke. 150 gram med medister. Så, men det er altså ikke, det er jo Netto, det er ikke nogen standardpris. Så må man altså få et stykke medister for 10 kroner. Og så ris og kæmpe portion ris. Koster altså kun 3 kroner eller sådan. Så koster 15 kroner sådan en. Det vil sige 2 deciliter, det er altså kun 3 kroner. Ja, på de 10 gange er 1,5 kroner, det er 15. Så man får en stor portion ris, kæmpe portion ris for 3-4 kroner. Så er der altså også noget, der hedder husleje, kæmpe husleje, og så og lønninger til ansat. Der er sådan noget kok og tjener, så skal have kok, skal have 200 timer, så eller med, og en tjener skal have over 150 kroner eller mere. Så kan man altså ikke tjene meget ved at sælge hovedretter til 43 kroner. Så. Jamen det kan ikke lade sig gøre, hvis man regner råvarer for 20 kroner. Man skal sælge råvarer for 20 kroner til 40 kroner. Så kan man så regne ud, hvor var en kok skal have 160 minutter på en time. 6, 12, 18, 24. Kok skal have, eller bare lønninger, 240 kroner i time. Det er 4 kroner i minutter. Så en kok skal bruge 5 minutter på at lave 10 minutter. 5 minutter og så. 4 kroner, det er 20 kroner. Så det kan jeg altså ikke lade sig gøre. Hvis du dividerer med lønninger, hvis du ikke kun kok, det også tjener og sådan noget. Du kan dividere, hvis du har en kok og to tjener.
Kokken skal 100 kroner, 200 i timen, og tjener en 1.500 hver. Det er 300, det er 500 i timen. Det skal også divideret med 60. Det er jo næsten 10 kroner i minuttet, så. Man kan altså ikke sælge noget, man kun tjener 20 kroner på. Det dækker kun lønninger på 2 minutter. Og så, så er det jo minus huslejen. Jeg har så slet ikke regnet husleje og el og sådan noget med nu. Man kan lave ret der. Super billig ret til 10-15 kroner, så man skal også regne det tid, man bruger. Det kan godt være, at du kan lave en stor grydesup. 20 liter suppe. Ja. 20 liter suppe, ja. Det er så til 40 personer, sådan en halv liter. Det er så 40,5 liter hver. Så det er så ikke 40 personer. 40 personer, du tjener 10 kroner per person. Det er altså kun 40 gange 10, det er 400 kroner. Der skal så altså stå en kok eller andet, stå og lave en time. Og lave sådan en suppe, stå og hakke tingene ud. Så det er ikke sådan rigtigt. Det vil lade sig gøre økonomisk. Når du laver sådan en kæmpe grød sup, 20 liter sup, og så kan du sige, så er det en halv liter svær til 40 personer. Hun tjener 10 kroner per person. Jamen så tjener du kun 400 kroner på helt gryden. Det mener jeg koster måske. Det koster 400 kroner at lave suppen i 40 personer, så sælger du 200 kroner. Så du kunne tjene dig 400 kroner. Og hvis du har lønninger på 10 kroner i minuttet, så du har lønninger på 600 kroner i timen. Kroner minuttet, det vil sige så, ja, det vil sige 400 kroner dækker så 40 minutter. Så man sælger en helt krydet sup, 40 personer sup, dækker kun lønninger 40 minutter så. Så det kan så ikke rigtigt lade sig gøre, og så er der også noget, der er husleje. Så er det en husleje, sådan en restaurant, det er altså 50.000 om måneden, så det er altså ikke 10.000 eller 20.000, det er altså bare mere sådan noget. Det kan være altså sådan en kæmpe lokale, det koster 50.000 om måneden, så. En restaurant, hvor den hedder Bouillon eller så. Sælger græskarsup til 19 kroner, så okay, men så solgte de sådan noget bøf tartar til 95. Det er rot, sådan noget rot kød med løg på, så altså ikke lækker ud, gad jeg ikke engang at spise. Det er sådan klat kød der, klat hakket kød med en rå løg på. Sådan noget tartarbøf. Så spiser jeg altså ikke sådan noget, det er ulækkert, synes jeg. Rådt kød. Men ikke blommen på, og så 95 kroner, det er jo ikke billigt. Jeg kan ikke engang æde det, det fik gratis.
også noget? Lave en stor portion hovedret. Så det er nok mere realistisk sådan noget træretters menu, hvor den er en 195. Ja, det er altså mere realistisk, fordi så er det hovedret 100 kroner, og så en forret 50 og dessert. Det kan være forret, kan være noget suppe, og en dessert kan være et eller andet is eller tærte eller sådan. Det er sådan en mere realistisk pris. Men ikke selv baseret på en tankstation, kan jeg altså ikke sende noget til 19 kroner. En pølse kan jeg ikke sende en pølse til 19 kroner med brød på en tankstation og sådan tjene. Også den der grill, der ligger på torvet, meget der koster. Jeg tror en skridt koster 85 kroner en ribben sandwich, men det er fordi de skal bedække lønninger og husleje og sådan noget. Så det er altså derfor, en burger koster, en cheeseburger koster 179, så er der sådan på Café Europa. Det er altså på grund af husleje og lønninger. Husleje og lønninger plus et overskud til ejeren og sådan noget. Råvarerne er måske under 50 kroner eller sådan. Så det er råvarerne, der er det billigste, du skal tænke på. Og dyrene husleje, de betaler 500.000 kroner. Den der Café Europa inde på Strøget betaler måske 500.000 i husleje. Betaler måske 10.000 om dagen i husleje, så. Så det er altså derfor, at en kop kaffe koster 50 kroner. Fordi det kan ikke lade sig gøre, at du kan ikke have en café på Strøget med en husleje til 200.000. Og måneden, og så sælge kaffe 20 kroner koppen, og så. Og selvom det kun koster 5 kroner at lave, fordi du simpelthen ikke kan nå at sælge. Du kan ikke nå at sælge så mange, det kan man sidde og regne på. Man kan sidde og regne, hvor meget man tjener per enhed. Og hvor meget man tjener. Så er den cirka dem. Nej, hvor meget, ikke mange enheder, hvor mange enheder man sælger. Man sælger ikke en kop kaffe hver minut. Så skal man regne af, hvor mange sælger man. Hvor mange hovedretter sælger man i timen eller på en dag. Så er det altså svært at lave, for der er så mange, der går konkurs, fordi de ikke regner på det. Så når priserne bliver sådan for høje, så gider folk ikke at betale og sådan noget. Og hvis priserne bliver for lave, jamen så går du på konkurs. Yes, skal vi gå og synge?